I den her video viser jeg, hvordan jeg opstarter et projekt, og hvordan du laver mønstret, der hedder Grums. Start med at lave en række af luftmasker. Da jeg skal lave mønstret Grums, skal det være et lige antal, og jeg vælger at lave 30 luftmasker. Lav en ekstra luftmaske, som er en vendemaske. Den tæller ikke, og du skal derfor starte i anden luftmaske for nålen. Begynd dit arbejde i den her lille bule på bagsiden af dine luftmasker. Marker eventuelt din første maske med en maskemarkør, som gør det nemmere at huske alle masker på vejen tilbage. Nu skal vi lave mønstret Grums, som er stangmasker og fastmasker lige efter hinanden. Jeg arbejder i de her buler på bagsiden af luftmasken, fordi det giver det pæneste resultat til sidst. Først en stangmaske, derefter en fastmaske, så en stangmaske og så en fastmaske. Fortsæt sådan, til du når enden. Nu er vi nået til enden, og vi afslutter rækken med 2 fastmasker lige efter hinanden. Lav en luftmaske som vendemaske. Den tæller ikke i maskeantal. Start altid med en fastmaske og derefter en stangmaske. Herefter fortsættes mønstret med at lave fastmasker i de forrige stangmasker og stangmasker i de forrige fastmasker. Når du når til de sidste 2 masker, afsluttes med 2 fastmasker lige efter hinanden.
en vendemaske og fortsæt i mønster. Jeg hækler et par rækker op, så du kan se det færdige mønster. Det her mønster er nemt og hurtigt og god til begynderprojekter såsom klude og tæpper.